Hej, din lækker og dejlige røv. Hej. Nå, hvad er du så for en? Jamen, jeg er da bare Ingrids røv. Åh, siger du det? Hvad siger du til, at jeg kommer og tager lidt på dig? Jamen, det synes jeg da, du skulle. Du må holde op med at tale til min bagdel, som om jeg er et kæledyr. Hjælp, jeg bliver da forvirret. Jeg bliver nervøs, det er sygt, Edvard. Hvorfor skal du også øve til det der svansedans hver aften? Svansedans? Salsa er en kunstart. Men nu er det selvfølgelig heller ikke kunst, som fylder mest i dit hoved. Det er jo nok mere rockul. Hvornår var det, vi bolde sidst? Jamen, hvad det var? Er du god til Danmarks historie? Ja da. Jeg bor jo sammen med gravballemanden. Som helt sikkert får mere sex end mig, der.